Kamera hat nur noch der Brücke, da hat so ein paar Verstöße. Ja? Und so wenige in Dillerwürstein? Ja, komm an, Palle! Kieran! Oi! Schön, Merkel! Okay, Bruder! Du må være fanden med ringgang. Kom nu, kan du! Kom igen! En vej, Mikkel! For bagerst! Ja. Kom igen, udmærket! Udmærket, spil bold! Stærk bænk, så lige meget hvordan vi skifter ud, så kommer der noget godt ind. Ikke? Så derfor så kan vi køre ind og køre det med over. Fortsæt nu, vi skal op og have 2-0 mål, men vi skal ikke sætte, så vi tager bagkæden væk, vel? Åh, er det godt lagt! Super godt løbet, Himmeløv. Ja, det var god den der til Ryan. Kom igen, kom igen. Kom hurtigt, vær rød. Så det hurtigt retur. Kom igen, ja. Fødderne.